Jeg alle mine film ude på YouTube, så vil jeg blive glad, hvis I gør det. Lige med det samme. Det skal I lige med det samme, at I liker alle mine film ude på YouTube. Bare så I ved det. Men nu ved I det. Kåre og Emil fra Store Nørd er dumme, fordi at de ikke er særlig søde over for Joachim. Derfor er Kåre og Emil fra Store Nørd dumme. Start turboerne. Turboerne? Hvad er de meget ustabile?